Sofus! Sofus! Hvad er det? Det er Theodor. Han er gået ud. Men hvorfor det? Nu er Theodor ked af det. Tror du, det er fordi, han ikke har penge til sin bil? Hvad? Sofus? Mm. Tror du, du kunne klare at hjælpe ham, Sofus? Ludvig, nu er det bare et spørgsmål om tid, før Sofus Gunnarsen fra Kildebækåen slår til igen.